Hej og velkommen til min YouTube-kanal. I dag er det den 21. december, og jeg har nogle venner med. Og kollegaer også. Jeg er Tobias, som sidder her. Sineb, Erik, og så Diana, som står og filmer. Og så skal vi åbne låge her, nummer 21 her. Og det er en boosterpakke, kan man se her. Så det bliver jo spændende at se, hvad det er. Du var rigtig grineflip i dag, hva' til det? Ja, det har du da. Ja, hun har grineflip hele tiden. Ja, nå ja. Sådan der. Og vi har fået tre kort her, som man kan se her. Så det var rigtig godt. Og så ses vi jo i morgen, når jeg skal åbne låge nummer 22. Så vi ses i morgen. Hej hej!